har valgt at redegøre for dele af emnet lineær programmering, og jeg vil gerne starte med forskriften og definitionen. Ved en lineær funktion i to variabler forstås en funktion med forskriften f af xy er lige med ax plus by plus c. X og y er begge to uafhængige variabler, og a, b og c er reelle konstanter. Så jeg har nu tegnet en graf, og vi vil gerne bruge forskriften eller funktionen til at fastlægge kriteriet for maksimum og minimum udbyttet af hvad der er tale om. Og der bliver vi nødt til at sætte nogle begrænsninger. Så jeg vil sætte nogle begrænsninger. Jeg skriver begrænsninger her. Og så vælger vi nogle tal til vores eksempel her. Og der vil det være 2 er enten mindre eller lige med x, og 10 er enten mindre eller lige med x. Og det skal vi også gøre for y. 4 er enten mindre eller lige med y, og 8 er enten mindre eller lige med y. Og da vi kan se, at der ikke er nogen y-værdi her for x'erne, eller nogen x-værdi for y'erne, så ved vi, at x-værdierne går lodret op, og y-værdierne går vandret. Så jeg starter med at tegne nogle streger for og 4. Sådan der. Nu har vi sat nogle begrænsninger og tegnet en graf. Og vi kan faktisk se her, som jeg sagde før, at 2 enten er lige med x, eller mindre end x. Så det betyder, at vi faktisk kan skrabe det her område væk. Ja, vi ikke skal bruge det. Det fortæller den her sætning også. Og vi ved, at x er lige med 10, eller mindre end 10. Så kan vi også fjerne det her område. Og det samme gælder for y. Ja. Og det giver os det her område her, som vi skal bruge lige om lidt. Og det her område kalder vi så for polygonområdet. Vi vil gerne finde maksimum og minimum for polygonomområdet. Og der skal vi bruge en funktion, og vi har fundet funktionen. Så jeg skriver funktionen ind. F af xy er lige med 2x plus 4y. Nu har vi funktionen for grafen. Og nu skal vi indsætte nogle niveaulinjer, som kan belyse, hvor maksimum og minimum er. Vi starter med niveaulinje 20. Det er bare et tal, vi finder på. Niveaulinje er 20. Og det skal vi så sætte til at være lige med vores funktion, hvor vi isolerer y. Og så får vi punkterne på grafen. Så 2x plus 4y er lige med 20. 4y. Nu rykker vi 2x herover, så vi minuser igen med 2x. Og det giver så 4y er lige med minus 2x plus 20. Og y står stadig med et tal, så for at fjerne tallet, så dividerer vi. Så det giver y er lige med minus en halv x plus 5.
det er så funktionen for niveaulinje 20. Så vælger vi 2 punkter, og vi vælger, for at gøre det meget nemt for os selv, så vælger vi 0 punkter. Så vi tager 0,5, punkt 0,5, og det er her, og så tager vi punkt 10,0, som vi har her, og så laver vi en streg. Så her har vi den første niveaulinje. Så laver vi en ny niveaulinje for at vise, at vi kan parallelforskyde den. Så vi tager et andet vilkårligt tal, som er 30. Så vi siger niveaulinje er 30. Og så regner vi ud præcis på samme måde. 2x plus 4y er lige med 30. Og så minuser vi igen med 2x, så det giver 4y lige med minus 2x plus 30. Så dividerer vi med 4, så giver det y lige med minus 1,5 plus 7,5. Så vælger vi igen nogle punkter, og vi tager igen det nemmeste, hvis vi bruger 0. Så det første punkt vil hedde 0,7,5. Der har vi hvor 0,7,5, det har vi cirka her. Og så skal vi have punktet 0, 10,2,5. Og det har vi her. Og nu har vi så forskudt niveaulinjen til at være fra niveau 20 til niveau 30. Vi har i hvert fald påvist minimum, og det er niveaulinje 20. Og nu vil vi gerne vise jer, hvordan vi regner maksimum ud. Okay, vi har påvist, at minimumsværdien den er her ved at bruge niveaulinjer, og den ligger på niveaulinje 20. Og nu vil vi gerne finde maksimum, og vi ved, at niveaulinjerne de er parallelt forskyder sig den her vej. Og vi kender punkterne her, 10,8. Så dem indsætter vi ind i vores funktion for at finde ud af, hvad maksimumpunktet er. Så det gør jeg lige. Så det f af x, y er lige med 2 gange 10 plus 4 gange 8. Og det giver 52. Så vi får det her betyder, altså på den her måde vi har regnet ud, så har vi fået den maksimale værdi, som er niveaulinje 52.